Så står vi her på vores bagtrappe, som 27 klasser bruger hver eneste dag, når der ikke er corona. Den her bagtrappe, den har i længere tid trængt til modernisering. Og det har vi fået, fordi vi har selvfølgelig i flere år været dybt optaget af verdensmålene. Og så har vi tænkt, hvad gør vi? Vi maler der simpelthen gangen sort, og hele opgangen den er malet sort. Og så har vi fået sat nyt projektørlys på. Og så har vi fået lavet de her flotte folier med samtlige verdensmål. Og jeg synes, vi skal prøve lige at bevæge os lidt opad her, så I kan se, hvordan det tager sig ud. Og det er jo lidt lavet her i den her periode, hvor vi ikke har haft elever. Fordi der har været stilladser op for at gøre det her muligt. Og det har været et rigtig fint projekt. Vi synes selv, det er blevet utroligt godt. Men se for jer. Nu er vi selvfølgelig af heroppe på toppen med at få hele paletten. I virkeligheden kunne man have gjort, som vores tidligere udenrigsminister sagde, Christian Jensen, at vi skulle have haft nummer 18 til at stå heroppe, der hed Ungdom. Det kunne have været rigtig godt, men vi turde ikke at vælge en farve, så den kommer senere.